Hvordan er det ligesom at have været, jeg vil sige, at du måske har været en af de første, der har været med til at formulere nogle af alle de ting, som lystfiskeriet rummer? Ja, det kom jeg jo til i min ungdom, hvor jeg gik meget op i det. Og dengang var det jo ikke sådan, at man kunne gå hen i en hver isenkramforretning og købe fiskegrej. Man må lave det selv. Jeg er ikke sikker på, at der har været mere end måske 4-5 steder i Danmark, hvor man kunne gå ind og købe en flue. Og ja, det var sådan en flue, der lå under glasdisk, og de havde engelske navne. Og når jeg kom til at komme meget op i det, så skyldes det, at de fluer, som man kunne købe, de havde engelske navne. Og så fik jeg også fat i litteratur, engelsk litteratur, som fortalte noget om, hvad fluefiskeri var. Der fandtes ikke meget om sådan noget på dansk. Det var englænderne, der havde skrevet om det på det tidspunkt. Ja, men det gik op for mig, at disse engelske fluer, at de havde en sammenhæng med naturen, og at der fandtes levende insekter, som de svarede til. Og så var det et spørgsmål for mig, findes de insekter også i Danmark? Og så begyndte jeg at undersøge det. Jeg sprangede insekter og lavede faktisk et stort stykke arbejde med at finde ud af, hvornår de var fremme på tidspunkter, hvor de er fremme. Og jeg har stadigvæk liggende bøger, hvor jeg dag efter dag har skrevet det. Og i lystfiskeriet har jeg hvis nok fortalt, hvordan at befolkningen betragtede mig som idiot, fordi jeg gik og fangede myg nede ved åen. Men det havde altså mening. Og det fik det jo også efterhånden, som jeg fik skrevet om det. Og det er måske nok rigtigt, at det satte vældig gang i det. Og der kom jo nogle år, og fiskeri kom på mode. Og dengang havde vi jo pragtfulde jyske åer, hvor der har dejligt bækkeret fiskeri og et rigt insektliv. Det er desværre gået sig en tur. Der er ikke meget tilbage. Men i dine bøger har du har også skrevet om hvad skal man sige, følelserne og tankerne bag nogle af de her ting. Ja, det er jo der kan være den forskel, at som fisker bliver man en del af naturen. Man studerer fisken, man studerer insekterne, og man bliver altså en levende del af naturen. Man går op i det. Man går ikke, det er ikke bare det med at fange fisk, størst eller flest. Men det er det at være en del af det, og forstå, at man hører hjemme i naturen som del af det. Og man må fange fiskene på naturens vilkår og fiskenes vilkår. Så man skal lige så meget studere fiskene og livet, omstændigheder, lyset og vinden, bølgen, alt det. Ligge på maven og kigge ud med græs og se, hvordan fiskene reagerer. Og hvad de reagerer på, det er en meget væsentlig del af at være fisker, det at gøre sig til en del af naturen. Så maler du jo også, Svend. Man kan sige, at dine malerier, der maler du jo fisken utrolig livagtigt. Altså, du fanger bevægelser. Ja, det er jo det, når man har levet så tæt i tilknytning til fiskebilleder, så ser man jo, og så ser man jo med en malers øje også, og opfatter antagelige ting bedre, end de fleste mennesker gør. Altså både kendskabet til fisken, kendskabet til fiskens miljø, vandet og omgivelserne, og så det, at man har de forudsætninger, der ligger i at kunne tegne og kunne male, så bliver det jo ganske naturligt her, at man laver
billeder, som måske giver mere af livet om fisk, og har set mig selv fisk under alle mulige omstændigheder, og kan huske dem. Ja. Og det er noget fascinerende noget, fordi når du tegner altså gengivelserne i lystfiskerliv, det er jo meget naturalistisk. Ja. Mens når man kigger på dine malerier, så er det sådan en blanding af at være, hvad skal man sige, naturalistisk inspireret, men også meget abstrakt. Ja, hvis jeg nu maler et abstrakt billede her, så har det jo et bestemt formål, men jeg har som regel altid en inspiration af naturen, og det kan bare være nogle lysglimt i nogle blade, nogle grene, nogle træer, eller tværs igennem et rum, eller sådan noget. At det betager en på samme måde, som naturen betager en. Og jeg ser ikke så stor en forskel imellem abstrakt kunst og naturalisme. For mig er der ikke nogen særlig forskel på det. Det er, du laver et billede. Det kan være fugle, eller det kan være grene, træer, blomster, eller sådan noget. Men det kan have et abstrakt indhold. Men det kan også have en tilknytning til det, der har sat det i gang. Og for mig er naturen jo en igangsætter. Ligegyldigt, hvad jeg laver. Og det kan jeg kan omsætte mine indtryk i en abstrakt form. Men det kan også godt have et naturalistisk indhold. Og det er ikke noget med et skel imellem disse ting for mig. Der er mange forskellige måder at fiske på, Svend. Der er nogen, der fisker for at blive ved med at fange fisk, og så er der nogen, der fisker af andre grunde. Ja, nogle er rekordjæger og vil have den største fisk, eller de fleste fisk. Og hvis man er meget ung og ikke har fået fisk nok, så er det jo godt tillokkende at fange en stor fisk, eller at fange mange fisk, komme hjem og sige, jeg havde den og den. Men glæden ved at fiske står ikke i forhold til størrelse eller kvantum. Ikke for mig. Jeg har fanget fisk nok i mit liv. Jeg kan godt undvære. Men jeg vil være glad ved at fange én fisk under de rigtige omstændigheder. Og det kan være at fiske på en jævn lille øre, pæn lille øre, under de rette omstændigheder. Eller det kan være meget vanskeligt laks under bestemte forhold i norsk elv, hvor det er svært at gøre det, og hvor man skal kende elven, vandstand, styrken, lyset, betingelserne for det. Og det hører med til glæden ved at fiske det, og studere under hvilke forhold kan du fange den fisk. Den kan du. Og der skal man kunne, og der skal man være dygtig til at kunne bruge sine redskaber. Man skal kunne kaste præcist, man skal kunne lægge linjen rigtigt, sådan at fluen ikke striber, eller man skal kunne lægge den sådan, at den kommer inden for laksens synsvidde, inden for det område, hvor den vil tage. Og det kan jo være sådan, at en laks, den står, og den vælger sig altid sted, hvor den står, uden at bruge flere kræfter end højst nødvendigt. Den vil ikke løbe langt efter en flue. For den er ikke sulten. Den er ikke ude på det. Og du kan vælge imellem så mange fluer. Jeg tror ikke på, at der er en ganske bestemt flue, som har de egenskaber, at den vil laksen absolut have. Den ved ikke, hvad fluerne hedder. Den har ikke set katalogerne fra fiskeforretninger. Den aner ikke noget som helst. Men en ting er helt sikkert, det er, at hvis nu inden for dens miljø opfører sig forkert, en flue, som opfører sig forkert, farer afsted, er sådan et lille
at sådan en lille genstand, den skulle fare med 100 km fart op imod strømmen. Det vil fortælle laksen, at den er unaturlig. Det vil virke lige så fjollet, som hvis vi så en folkevogn fare op over himlen. Og det eneste, man gør sig klart, det er, at det hører med til glæden, det hører med til oplevelsen ved at have med fiskeri at gøre. Det er at sætte sig ind i, hvad sker der? Hvad sker der, når fisk tager en flue? Og så kan man have den morskab. Den har jeg haft meget i den å, i Valdemars Å, som jeg kendte. Ikke alene min bukselomme, men også min vestelomme, som kendte den. Og der vidste jeg, at her vil der uværligt stå en stor fisk. Her plejer der stå en stor fisk. Hvordan får du en flue til at gå lige på det sted, hvor den er taget? Og så kan du opleve det så mange gange og fiske med en flue uden krog på. Og så vil du se, når du har fået linjen til at ligge på den måde, den der, så går fisken op og vil tage den. Og så spiller den fluen ud igen. Og så kan du prøve, indtil du kender det sted ud og hele. Der står der en god stor høre. Så får du nogen på besøg, som også er med ud at fiske. De går ud og fisker, og de får hisser her en fisk. Men du går lige nøjagtigt derhen, hvor du kender selv, fordi du har gennemstuderet dem. Og så sætter du en flue på det sted, og værsgo, så har du en stor rekordfisk. Du har rejst meget i forbindelse med lystfiskeriet, og du har lige været på Island for ikke så længe siden. Ja. For et par uger siden faktisk. Ja. Efter din 85-års fødselsdag. Det er jo en ganske stor tur at tage. Det er ganske rigtigt, at med nogen bekymring tager man afsted, når man er 85. Men når man skal rejse sammen med Uffe, som offrer sig, så sagde han, at selvom han har været udenrigsminister, så er han i stand til at opføre sig over for en fiskeven, som om han var kammerkælder. Så kan man jo i anden sige, det er helt vidunderligt særligt. Han var det dejligste rejseselskab, den bedste hjælper i alle henseender. Men det er jo noget med i virkeligheden, at man får mange fiskevenner, når man tager afsted. Og kommer ud. Ja, altså det er jo ikke urigtigt. Jeg har jo fiskevenner over den halve verden. Og har skrevet med dem og fået deres bøger med dedikation. Sendt min egen dem igen. Talt med dem. Laksefiskere, de mødes ved de berømte steder, hvor man fisker. Og man lærer hinanden at kende, end det i Skotland, Island, Norge, Sverige. Og så sandt jeg også i Danmark. Der er nogen, der siger, der er nogen, der kalder det et broderskab. Ja, det er vel noget, der skal tages med et græns salt. Broderskab, det er sådan noget i retning af munke. Det hedder jo broder lån med ører. Men det er måske så meget sagt. Men den fælles interesse medfører, at man altid har noget at tale om. Erfaring og udnytte og alt fiskeri drejer sig jo ikke bare om. De store, nej. Det drejer sig også om oplevelser. Kan du huske den største og den bedste fisk, eller hvad skal man sige, den største fiskeoplevelse, du har haft? Hvad har det været for en? Ja, det var da min kone satte i mange år. Verdensrekord ved at fange en laks på 22,5 kilo i en af de vanskeligste elve i verden i år elven. Det var nok den største og dejligste oplevelse, jeg har haft. Jeg har haft mange personlige oplevelser også, men
at samtidig så får man nogle overraskelser, som man ikke glemmer. Og det kan være, at man har mistet en stor fisk, eller det kan være, at man har fået den under usædvanlige og uventede omstændigheder. Den sidste laks, jeg havde fra i Lærdal, der fiskede jeg slet ikke efter laks. Jeg fiskede med noget grej til at fiske øret på, og så fik jeg en 7,5 kilos laks. Og der var min kone sidste gang klipmand, og jeg hjalp med at få den på land, fordi det var så, vi fiskede den på sådan noget spindelvæv. Der var næsten ikke noget at holde med den. Så vi måtte blive ved og lade filmen. Fisken drejede sig selv. Det var en dejlig oplevelse. Det var den sidste i Norge. Og de sidste 2 fisk, jeg har fået, dem har jeg så fået på Island. Men når du nævner din kones store laks, det er som den største oplevelse for dig. Hvad skyldes det? Det er jo hendes, hvad skal man sige, primært hendes oplevelse, er det ikke det? Glæderne er jo altid stor, når ens venner fanger fisk. Jeg har haft lige så meget glæde af at se mine venner, og jeg har haft umådelig meget glæde af at se drengen fange deres første fisk. Bevar mig vel, det er noget så vidunderligt at se sådan en dreng, som pludselig har fanget en fisk. Det er slet ikke til at styre. Det er noget så sjovt, sådan nogle på 6-7 år, som fanger en fisk. Det er ikke godt. Ja. Jeg må meget beklage, at det vidunderlige bækøret fiskeri, vi havde i Danmark, i Jylland, specielt i Jylland, det blev ødelagt af dambrug, af forureninger. At man pumper vandet op på markerne for at få så meget mere udbytte af jordens afgrøder, at prisen på det falder, må det lige vidt. Det er jo sådan noget i virkeligheden, det der sker. Det er sørgeligt at tænke på så vidunderligt. Det var at gå langs med en god jysk øretbæk, som område. Så vidunderligt det var. Og så se, hvad det er endt med, og hvad det er blevet. Det er trist. Og jeg tænker navnligt på, hvad er der til vores børnebørn, og vores børn, og vores oldebørn. For nu har jeg også oldebørn. Ja. Når jeg tænker på den herlighed, som vi tog i arv, og som min efterfølgende generation ikke har magtet at beskytte. Det er den triste side af alt det, der har med fiskeri at gøre i dag. Jeg vil. Nu kan alle mennesker gå hen i en isenkrambutik, og så kan de købe alt det, der kan fiskes med, og alt det, der spørg kan fiske med, så kan de gå ud på kysten, og der kan de stå og kaste ud. Nogle lærer at undersøge omstændighederne ved det fiskeri, hvor der er stenrev, hvor der står fisk, hvilke tidspunkter, det er det bedste osv. Men de fleste, de står jo bare og fisker åndløst, kaster spænder, worm, fluer ud og trækker det til sig i håb om, at der er en fisk, der bider på. Så kan man finde sig til stederne og videre. Her er der senrøv, der står der som regel nogle fisk. Men hvornår og hvordan, det kræver nøjagtigt det samme som alt samliv med naturen. At man må være der på naturens vilkår. Naturens vilkår er, hvis du vil lære noget om fiskeri så videre, så må du lære at kravle på dine knæ og dække dig, så du ser, hvordan fisken opfører sig. Hvis du bare tror, at du kan trampe løs, og så smide en flue ud i vandet,
Og gå hen og tro, at en flue, det er et magisk redskab. Det er ikke et magisk redskab. Det bliver først magisk i hænderne på den, der forstår, hvad det forestiller, og hvordan det skal bruges. Ved du hvad, Svend, der er på et tidspunkt i Fisk og Flue, hvor du har skrevet, mellem fiskere eksisterer der en samfølelse, som sportshiver og kappestrid ikke slår sprækker i. Som enhver ægte lidenskab forædler den de sjæle, som hengiver sig til den. Og blandt fiskere af fluebindere, var middelalderens boglærte munke, var for folket eksempler på den rene higen mod de højeste mål. I gamle dage, der talte man jo om, at en passioneret fisker, ikke? At det var en passion. Passion, det er en lidelse, ikke? Mm. Det går jo ud fra det her. Jeg ved ikke så godt latin, men det er ikke rigtigt. Passion, det er en lidelse. Og når man taler om passioneret lystfisker, så er der en mand, der tænker på det. Og det må der jo være tale om, at det er en lidenskab at gå ud og fiske. Men hvad den bunder i at gøre det ganske præcist op i ord. Det er ikke fordi nogle fisker er en grund, andre fisker måske er en anden grund. Men stort set, så må man sige, at det er jo ligesom, at det, og det gælder vel også en anden passion som jagt, at det er noget, der ligger i mennesket. Går man et par tusind år tilbage, så var det den eneste måde, man kunne overleve på. Det var ved at jæve, fisker eller samler. Og det kan jo være, at det ligger i os som instinkt. At det ligger i bunden af os, at det er at fiske, det er at gå på jagt, eller det at samle. Det kan være frugt eller svampe, eller så videre. At det er en del af vores nedarvede mønster, som ligger i generne på os. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der har undersøgt, og jeg tør ikke sige, hvad det er. Men jeg har jo i hvert fald bemærket, at jæger og fiskere har det tilfælde, at de kan ikke lade være. Det er en måde at leve på. Det er en livsindstilling. Altså, jeg forsømte skole, jeg forsømte alting for at komme ud og fiske, for at komme afsted, inden der var nogen, der kunne stå en klo i hvad. Der var ingen, der skulle narre mig ind til klaverspil. Du skulle ud? Eller til at skrive ekstra stile, eller sådan noget. Det ventede jeg med.